Hej sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil gerne sige, at om nogle dage, så kommer der en Airsoft-krig-video frem på min kanal. Og den laver jeg sammen med Mads og måske nogle andre, jeg ved det ikke. Men den kommer frem om nogle dage, eller jamen, ud om nogle dage på YouTube, og så kan I se den. Og...